står de her ved. Der er en indledning og en afslutning, og så er der tre punkter. Jeg vil præsentere synspunkterne hos Oskar Fuldmand. Jeg vil også komme ind på den forskningsrelation, Morten har nævnt nu på Paulus. Og så vil jeg selv komme med nogle restriktioner om Romerbrevet kapitel 13. Indledning. Jeg var i efterårsferien i Armenien, og der oplevede jeg i høj grad et samfund, hvor der bestemt ikke er nogen to regimentelærer. Der er kirke og stat viklet meget ind i hinanden, så meget, at det er helt uhørt, at kirken skulle kritisere staten, præsidenten, regeringen eller hvem det nu måtte være. Jeg selv var på et tidspunkt i det tidligere besøg i audiens hos deres pave, deres katolikos, og der var også for eksempel den amerikanske ambassadør til stede. Og på et tidspunkt der udnævnte USA en ny ambassadør, som så viste sig at være homofil, og det satte kirken sig så meget imod, at man simpelthen ikke, at han aldrig kom til Armenien. Så det er i høj grad viklet ind i hinanden, og derfor skal man også som dansker dernede sørge for at veje sine ord, fordi et kritisk ord om staten, det er så også et kritisk ord om kirken dernede. Den ene kontekst, som jeg i hvert fald tog med mig, når jeg tog mig med mig hjem, der er det hustavlerne hos Paulus, for vi kender jo hustavlerne, hvor Paulus opstiller nogle formaninger til husbruger, forældre, børn og herrer og slaver. Og det slår mig jo, når man ser på disse hustavler. Hvorfor er der ikke noget om øvrigheden i de her hustavler? Det her har været meget, meget enkelt at formulere, at den enkelte skal adlyde øvrigheden, og øvrigheden skal sørge for at beskytte den enkelte borger. Hvorfor er der ikke sådan nogle elementer i hustavler? Jeg ved det ikke, men i hvert fald så kan man jo se, at forholdet mellem mand og hustru og forældre og børn, det er jo hos Paulus begrundet i skabeordningen. Det er altså givet med skabeordningen, disse relationer. Det er herre-slaveforholdet bestemt ikke. Herre-slaveforholdet er givet med datidens samfund og kan principielt ophæves. Og hvor figurerer forholdet til øvrighed i det her spil? Paulus lader i hvert fald ikke eksplicit forhold til øvrigheden, der er baseret på skabelsen. Han kalder det ikke nogen skaberordning. Der er ikke den relation hos Paulus. Og på den anden side, så kan man jo heller ikke bare sammenligne det med slaveriet. Det giver ikke rigtig nogen mening at hævde, at en konsekvens af evangeliet vil være, at man bliver fritaget fra lydighed mod øvrigheden. Ja. Altså det, der kan man heller ikke paralysere. Så et eller andet sted imellem skabeordningerne og så denne fokusering på noget, der er bundet af datid, der er åbenbart forholdet til øvrigheden. Så spørgsmålet bliver jo, hører øvrigheden til på Guds side eller på verdens side? Altså, hvor er øvrigheden grunden henne? Og som et meget berømt eksponent for det for en tolkning af staten i Nye Testamentet, der nævner jeg så Oskar Kuhlmann. Det var en mand, jeg selv lærte rigtig meget af i min studietid, hans kristologi. Men han har også skrevet om staten, og der er nu lige taget bogen der, den lille bog, men han har også skrevet om det andre steder. Hans synspunkt er jo altså, at staten ikke er en endegyldig, guddommelig ordning, institution. Han kalder den et provisorium. Staten tilhører denne verden, og staten skal ophøre, øvrigheden skal ophøre, akkurat som den verden skal ophøre. Baggrunden for en sådan opfattelse er jo, at Paulus i Romerbrevet kapitel 13 sætter lydigheden mod øvrigheden ind i udsagnet, at natten er snart slut, nu kommer dagen. Så staten, øvrigheden, er en del af natten. Det er en del af det, som er forgængeligt og forkrænkeligt. Så det er kun
i en afledet forstand, ifølge Kuhlmann, at øvrigheden kan siges at være en ordning givet af Gud. Og den er under omstændigheder et provisorium. Det specielle for Kuhlmann er nu, at han ser dæmoniske magter bagved øvrigheden. Han bruger blandt andet 1. Korinther kapitel 2, vers 8 som et belæg for det. Her taler Paulus om Guds visdom, og han siger, at denne visdom har ingen af denne verdens herskere kendt, og havde de kendt den, ville de ikke have korsfæstet herlighedens herre. Denne formulering her med omtalen af disse magter, det kan jo være de politiske magthavere, Pilatus og Herodes, men selv formuleringen her kunne også godt ifølge Kuhlmann tyde på, at det er de dæmoniske magter. Det var dem, der ikke vidste, hvem de korsfæstede. Og Kuhlmann siger sådan, jamen er det ikke rigtigt det? Sådan at de jordiske øvrighedspersoner i den her sammenhæng i virkeligheden stod i tjeneste for de dæmoniske magter. I den her sammenhæng spiller salme 110 en vigtig rolle. Salme 110, hvor vi har denne proklamation af, at Gud, at Gud har lagt alle under sine fødder, eller Herren har lagt alle magter under sine fødder. Og det bliver i Nyt Testament jo altså, at Jesus har lagt alle sine fjender under sine fødder. Og der spiller salme 110 altså en rigtig væsentlig rolle for Nyt Testament. I den forstand, at staten får en værdighed, men det gør den alene i kraft af Kristi sejr, i kraft af salme 110. Det er fordi disse magter er besejret af Kristus, at det overhovedet giver mening at adlyde øvrigheden i Kuhlmann. Og det gælder, han kan belægge det med 1. Korinther 2, 8, som vi lige har været inde på, også 1. Korinther 6, hvor der tales om, at vi skal ikke lade os dømme for den værtslige domstol, fordi på et tidspunkt skal vi dømme engle, altså dømme magter, og så der ser han en sammenhæng mellem domstolene og så disse åndsmagter. Og så i Romerbrevet kapitel 13, hvor vi har et mærkeligt udtryk, for der siger Paulus jo ikke, at vi skal være lydige mod øvrigheden, men han bruger jo flertalsformen, øvrigheder, exousiai, og det er faktisk det ord, der normalt eller i hvert fald ofte bruges om disse magter. Så derfor bliver konklusionen for Kuhlmann, at det, der står i Romerbrevet kapitel 13, altså har altså der er en dobbelt betydning i Romerbrevet kapitel 13, at vi skal underordne os øvrigheder, og dermed også de enkelte magter, som er besejret af Kristus. De er onde, ja, men så længe de, så at sige, bliver inde under deres bundethed til Kristus, så giver det mening at adlyde dem. Hvis snart de frigør sig fra den lydighed mod Kristus, så skal man forsage dem. Og der kan han bruge ordet antikrist, ikke også? Altså hvis øvrigheden bliver en antikrist og frigør sig fra underkastelsen under Kristus, så gælder det om at adlyde Gud mere end mennesker. Ja, Kuhlmann selv, jeg er jo lidt over, at jeg ikke har fået en bedre kopi, hvad er det på grumset den der, men altså pointen for Kuhlmann er jo altså for sagt, at Kristus er herre, og han er altså specifikt herre over kirken, men han er altså også over hele verden. Og det er rent nogle Kristi det hele her, ikke også? Og herude hersker de dæmoniske magter og åndemagterne, men så for så vidt som de er underkastet Kristus, så skal man adlyde disse magter. Ja. Jeg har nævnt det her, så er det fordi Kuhlmanns hans tankegang har faktisk spillet en rigtig væsentlig rolle i den senere exegese. Han er jo 50 år gammel eller sådan noget. Ja, han er død nu, men 50 år siden han skrev de her ting, tror jeg. Hvad skal man sige til det? Jeg har tre bemærkninger til det. For det første, det er mærkeligt, at Paulus ikke mere eksplicit udtaler, at øvrigheden står i tjeneste for de
dæmoniske magter, hvis det er tilfældet. Altså kunne man, synes jeg, mangler det definitive bevis for, at Paulus faktisk finder åndsmagter bag jordigheden. For det andet, så synes jeg, det er meget mærkeligt, at Paulus slet ikke reserverer sig over for jordigheden, hvis der virkelig er tale om disse åndsmagter bagved den øverhed. Og for det tredje, så er det jo højst overraskende, at Jesus slet ikke har nævnt den vigtige tekst i Romerbrevet kapitel 13. Hvis salme 110 er vigtig, og at vi kun skal adlyde øverhed, hvis magterne underkaster sig i Kristus, så er det jo overraskende, at Jesus Kristus slet ikke har nævnt den tekst. Så jeg er ikke fuldstændig overbevist af Kuhlmann. Det næste er så, der mangler i det, de anti-impact. Nej, jeg har jo glemt. Jeg har jo lært sådan nogle oversigter her. Kom lige ind fra venstre. Ja. Det er det her med... Man begynder at sige til mig, at man stadigvæk er åndsfrisk. Det er pæmmerligt. Det er også en udfordring. Det er også en Ja, det er jo simpelthen bare lige en aftryk i det slide der. Men altså det andet punkt for mig, det er altså en kort præsentation af følgelsen til The Anti-Imperial Pole, eller Post-Colonial Pole. Altså, som vi har hørt, et forsøg på at læse Paulus på sådan en måde, at der imellem linjerne er et opgør med kejsermagten og kejserideologien. Morten har været inde på, så er det jo klart, at der var en udbredt kejserkult på den her tid. Jeg har bare lige her, jeg har ikke fundet nogle eksempler, men jeg ved i hvert fald, at vejstenene for eksempel indeholder en sådan beskrivelse, ikke også af kejser Cæsar, og så det var præcis det samme, som det du viste fra mønterne, det stod altså også på vejstenene. Og det var jo især uden for Rom, hvor den tankegang jo var udbredt. Jeg har især fundet det hos N.T. Wright, hans bog her om Paulus, Fresh Perspective. Og her om en uges tid, der kommer så en ny bog af N.T. Wright, Paul and the Faithfulness of God. Og akkurat som Markus' vedkommende, så har Wright også taget stilling til Paulus. When Paul places Rome and Caesar on this cosmic map, he is indeed cutting them down to size. He is mocking their own global and cosmic boasts. In a world where many were eagerly worshipping Caesar and Rome, Paul not only reaffirmed the Jewish monotheism, which undermined all self-serving and tyranny-supporting blasphemies, but also offered repeated hints that the specific claims of this emperor and his empire fell significantly within those larger categories. The power and potentials of Rome are downgraded, outflanked, subverted and rendered impotent by the power of love. The love of the one God revealed in the crucified and risen Jesus, Israel's Messiah and Caesar's Lord. En mere kritisk udgave, så har vi Crossan, som jo var en initiativtager til det såkaldte Jesus-seminar, og han har også udgivet en bog om præcis det her. Han har udgivet en bog både om Jesus og om Paulus. Og I kan se undertitlen her, How Jesus' Apostle Opposed Rome's Empire with God's Kingdom. Han har en tilsvarende, How Jesus Opposed the Empire. Så akkurat som det, vi hørte om for evangeliernes vedkommende, så kan man også sige, at det er en udbredt forskningstradition i Paulus' stof. Jeg vil bare lige give nogle korte eksempler på det. Nogle tekster. For eksempel, når Paulus i Kolossenserbrevet siger, at menigheden bærer frugt og vokser,
så skal det ifølge den her tolkning ses som en polemik imod Rom som en kilde til frugt og vækst. Eller når Paulus i 1. Korinther 4 taler om, at så skal vi møde Kristus i skyen, ikke? At så skulle det i virkeligheden være en stillingtagen til kejserens komme til byen. Altså er Paulus til at bruge et sådan sprogbrug og sige, at ham som vi skal møde, det er ikke kejser, det er Kristus. Eller når han for eksempel i Filipperbrevet 3:20 siger, at vores borgerskab er i himlen, så er det i virkeligheden en polemik også imod tanken om et romersk borgerskab. Romerbrevet kapitel 13 bliver så et problem, og nu nævner jeg så Prosserne og Reed. De siger, at det kan ikke på nogen måde læses som en generel beskrivelse af forhold til øvrighed. Det er slet ikke abstrakt teologi, der kommer her til udtryk. Men Paulus taler egentlig en helt konkret situation, nemlig til såkaldt svage kristne i menigheden. Og han formander dem til ikke at gøre oprør. Det er dem, der ikke må gøre oprør, når de vender tilbage til Rom. De har været fordrevet fra Rom. Og når de vender tilbage, så må de ikke gøre oprør imod øvrigheden. Det er den ene pointe, som Robert i kapitel 13 her følger krosser. Og det er en fejllæsning, siger han, hvis vi prøver at gøre Robert kapitel 13 til sådan en almen tekst om Paulus' syn på øvrigheden. Ja, når det gælder kristologi, jamen, så er bekendelsen af Jesus som Kyrios jo en polemik mod kejseren, som Kyrios. Jesus som Guds søn, en polemik mod kejseren, som Guds søn. Eller Filipperbrevets hymnen, hvor der tales om Jesus som den, der tjente og gav afkald. I virkeligheden netop sådan en spottende stillingtagen til kejseren, som bestemt ikke giver afkald, tværtimod, ikke? Sådan, at der er den her polemik i det formuleringer. Eller termer, ordet evangelion, som vi har været inde på, de kan jo syne af retfærdighedsbegrebet, som man kan se også bliver brugt for eksempel om kejseren, ekklesia og parousia og forskellige andre. En lang række termer, som man altså finder brugt hos Paulus, som altså har denne polemik imod kejseren i mellemlinjen. Jeg vil ikke gå mere ind på det, men godt komme med nogle få bemærkninger, for det kan jo ikke blive andet i den her sammenhæng. Men jeg har altså fire bemærkninger til det her. For det første, så kræver det en stor metodisk stringens, når man søger efter disse anti-imperiale pointer imellem linjerne. Altså, hvis man vil læse imellem linjerne, så må de kunne dokumenteres på linjerne. Ellers så ender man altså i den rene vilkårlighed. Det er klart, ofte så taler man imellem linjerne. Tænk på, hvad hedder den nu, vores smil? Den der, nej, hvad hedder den nu, den der, man sang? Altså fuglet over hegnet. Det haver så nylig en regn der, det var det, jeg var ude efter. Men altså, den kunne man jo synge, og danskerne vidste udmærket, hvad den sang handlede om, og alt det frøgræst, der frøg over hegnet og sådan noget. Det vidste man udmærket, hvad det var. Men altså, for at kunne dokumentere det i nytestamentlige tekster, så vil jeg altså sige, at der skal simpelthen være en metodisk stringens her, og jeg synes, det er et metodisk problem, at man læser mellem linjerne og finder skjulte koder, uden at de kan dokumenteres eksplicit. For det andet, så er der et helt afgørende problem med apostlenes gerninger. Det er meget, meget vanskeligt at forene det syn på Paulus, synes jeg, med skildringen af Paulus i apostlenes gerninger. Igen og igen, så slås det ved apostlenes gerninger fast, at der ikke er noget at anklage Paulus for. Jeg fandt ud af, at han var anklaget for nogle stridsspørgsmål i deres lov, men at der ikke forelå nogle anklager, der kunne medføres dødsstraf eller fængsling, hedder det f.eks. i stedet om Paulus. Altså, de kristne er ifølge Lukas ikke en trussel imod romermagten. Sådan skildrer Lukas det jo altså. Og så kan man jo sige, Krosseren siger, det er selvfølgelig den senere tids efterrationalisering. Og så løser han problemet. Det gør N.T. Wright ikke, det skal bestemt siges. Men jeg kan bestemt ikke se, at Lukas finder nogen modsætning mellem
de kristne og så kejseren. Det er ikke det billede, der tegnes. Det næste, det er så, at den primære forståelsesbaggrund for Paulus nu engang, ifølge Paulus selv, er Septuaginta eller Gammeltestamentet. Ja, det var også det, Morten nævnte for evangeliets vedkommende. At hvis vi tager sådan et ord som evangelion, så er det jo for mig at se klart, at det er Gammeltestamentet, der er en baggrund for at forstå, hvad det ord betyder. At det så kan have disse konnotationer, aldrig imod kejseren. Ja, men så er det nogle konnotationer, men selve inspirationen til sådan et ord, det må være Gamle Testamentet. Paulus henviser jo igen og igen netop til Gamle Testamentet. Han siger G, optag, grafag og så videre. Hvis vi tager Paulus' ord her for pålydende, så mener jeg, så er vi nødt til at erkende, at det er Gamle Testamentet, som er primære forståelsesbaggrund for Paulus. Og endelig, så synes jeg, det er meget tydeligt hos Paulus. Hvis man skal sætte ord på, hvilke magter han kæmper imod, så er det synd og død og djævel, Guds vrede, Guds dom. Det er jo det, der kommer til udtryk direkte i Paulus' brev. Og det er jo for mig at se, det må, altså hvis vi tager ordene, som de står, så må det være den primære, angrebspunkt for Paulus. Igen vil jeg sige, selvfølgelig kan der være nogle hentydninger til kejseren her og der, men at lade det være det primære forståelsesbaggrund i læsningen af Paulus, det er for mig at se skyde helt over målet. Ja, det er føles lidt unfair måske sådan i en håndvending, bare lige at sige sådan, nu har jeg jo lige sagt nogen ting om det her. Jeg kan nævne, at der her for nogle få uger siden er kommet en bog, Jesus' Lord, Caesar's Not. Jeg tror, det er Angie Wright, der har formuleret det der. Og det er så en redigering af den her tankegang, hvor man simpelthen tager skrift for skrift, eller skriftgruppe for skriftgruppe. Det er Scott McKnight, som vi også har gjort omkaldt. Og så en anden en der, som er redaktør af den bog. Så det er i høj grad en debat, der også føres blandt evangelikale. Det er jo Michael Bird, som har skrevet om Rombrød, og det var en af de fine artikler, han har skrevet der. Nå, det har vi ikke tid at læse. Nogle refleksioner om Rombrød kapitel 13. Det er først og fremmest testamentet, det er Paulus overhovedet skriver den tekst. Fordi havde han nu levet i Qumran, tror jeg, eller i sådan en klosterlignende samfund, så havde han ikke interesseret så meget for øvrigt. Når han overhovedet skriver en sådan tekst, så er det jo fordi menigheden er i verden og ikke trækker sig ud af verden. Det er rigtig signifikant for mig at se. På den anden side, så er det også klart nok, at vi befinder os ikke inde i det centrale af Paulus tankegang her. Det er, vi er ude i periferien, men der er vi så, og så er vi teksten også på sin ret der. Jeg har skrevet her, at teksten har en profan karakter, og det, jeg har givet mig sådan selv den opgave, prøv at finde alle de ord, der ikke findes i Rombrød kapitel 13, vers 1-7. Og nu har jeg legnet dem op her. Og det er jo mærkeligt, ikke også? Jesus Kristus nævnes ikke ånden, Kyrios, Guds søn, Gud fader, evangelium, lov, kors, opstandelse, tro, kærlighed. Alle de her ord, ekklesia, frelse, liv, alle de her ord findes slet ikke i den her tekst. Hvad er det dog for en tekst? Alle de ord, som jo er karakteristiske for en kristen tekst, de er fraværende. Og hvad er det så for ord, der findes? Det er sådan nogle ord som den her. Til os, Gud, de er tilgæld, befærdigheden, hver sjæl, samvittighed. Så kommer vores svær, ikke? Leitogos, det er jo så et ord, som er, som kunne være hentet fra kulten. Fogos, frygt, ekstasier, det er tilgæld, ja, straffende,
at underordne sig. Det er en lille sjov ting, at vi har ordet at underordne sig, men ikke lydighed. Og så finder vi ordet vrede også. Altså, det er jo nogle specielle ord, vi har her i ordet, kapitel 13, vers 1-7. Og hvis man så giver det der sammenligning med ordet, kapitel 12, så træder det jo så meget, desto stærkere frem, det her særprægte ordet, kapitel 13. Det er altså et meget stærkt, det er altså et meget rationelt bevisførelse, Paulus kom med her. Han forventer tydeligvis slet ikke, at øvrigheden handler i overensstemmelse med evangeliet, for der står ikke noget, der er ikke noget om evangeliet i den her tekst. Ser vi så på Romerbrevet kapitel 12, så vil vi se, for det første, Romerbrevet kapitel 12 er henvendt til menigheden. Det er Romer 13, ikke? Det er henvendt til enhver sjæl, som der står, i hvert menneske. Så der er to forskellige adressater. For det andet, Romerbrevet kapitel 12 begrunder etikken med evangeliet. I skal gøre sådan ifølge evangeliet. Men Romerbrevet kapitel 13, der er ikke nogen motivation med evangeliet. Der er ikke noget indikativt imperativ osv. Paulus begrunder ikke denne etik med evangeliet. For det tredje, så handler Romerbrevet kapitel 12 om forholdene i menigheden, mens 13-7 handler om forhold uden for menigheden. Og det er jo ganske usædvanligt, at Paulus overhovedet beskæftiger sig med forholdene uden for menigheden. Paulus henviser ikke til gammeltestamentet i den her tekst. Man skulle ellers synes, at der var nok af gammeltestamentet at tage fat på, hvor ofte er der ikke ord om konger og så videre i gammeltestamentet. Hvor ofte hører vi ikke om profeterne, som skælder ud på kongerne. Men af mærken nok, så nævnes gammeltestamentet slet ikke. Israels historie nævnes heller ikke. Frelseshistorien nævnes ikke. Den eneste måde, frelseshistorien indgår her, det er, at øvrigheden tilhører natten, altså det, som skal ophøre. Der er endnu ikke aspekt over øvrigheden, men ikke et allerede aspekt. Den her tekst, den har tydeligvis en almindelig præg. Paulus vil sige noget generelt om forholdet til staten her. Men selvfølgelig er det ikke en udtømmende beskrivelse af forholdet til staten. Han siger ikke alt, hvad der er værd at sige. For det andet, så adresserer han ikke det her ord til øvrigheden. Det er vigtigt nok ikke. Det er ikke øvrigheden, der kan bruge det her ord til at knægte borgerne. Men det her er adresseret til et hvert menneske, som skal adlyde øvrigheden. På den anden side, så er det ikke en sekulær øvrighed, det handler om. Det er ikke en sekulær øvrighed, som vi også har været inde på. Det er den kejser, som tiltager sig guddommelig myndighed i større eller mindre grad. Det er ham, der hævder, at han er Guds søn. Det er den kejser, der tales om her. Så er han altså ikke til at forstå, at Paulus kan sige, som han gør. Og husk lige på, at kejser Claudius i år 49 foretog en etnisk udrensning og fjernede alle jøder fra Rom, og dermed også mange jødekristne. Det her brev er så skrevet 5-6 år senere. Så det er altså den kejser, som foretager en sådan fuldstændig uretfærdig etnisk udrensning, som Paulus har udtalt til op her. Eller tænk på romerne, som var dybt involveret i henrettelsen af Jesus. Eller tænk på, at disse romere var en besættelsesmagt. De var en besættelsesmagt i Palæstina. Altså, man kommer ikke til at tænke på en dansk besættelsesmagt under 2. verdenskrig. Kunne man tænke sig, at noget tilsvarende var blevet sagt om besættelsesmagten der? altså, det er jo det, der er konteksten for det, Paulus siger. Det er ganske overraskende, at Paulus kan sige så stærke ord om øvrighed. Og jeg skal overhovedet ikke gøre mig komme med en forklaring på det, men bare sige, at det er tydeligvis sådan, at Paulus ønsker, at øvrigheden skal forhindre kaos og anarki i samfundet. Ikke?
Fordi lige så snart der kommer kaos og anarki, så hersker kriminaliteten, og så bliver det den stærke, der fluser den svage. Og Paulus ved tydeligvis ikke, at det skal være tilfældet. Derfor har vi øvrigheden. Den er Guds tjener, siger Paulus. Og dermed siger han, det er overraskende, at man forholder sig til øvrigheden. Man forholder sig til Gud, når man forholder sig til øvrigheden. Gud råder over alt. Det er altså ikke Kristus, Paulus taler om her. Han taler om Gud, som råder over alt. Og man forholder sig altså til Gud ved at forholde sig til øvrigheden. Så stærkt siger han det. Hvilke værdigrundlag har øvrigheden så? Synes jeg, det er interessant at se, at Paulus her taler om det gode. Han taler om, at øvrigheden virker det gode. Og hvad er det gode? Hvis vi går hen i starten af Romerbrevet kapitel 12, så siger Paulus der, at Guds vilje er det gode, det der velbehagelige og det fuldkomne. Altså det gode, som Paulus taler om, det er Guds vilje. Og det betyder jo altså, at når Paulus taler om det gode, faktisk tre gange i den, altså to gange i den her tekst, tre gange i den her tekst, så er Paulus' pointe jo altså, at øvrigheden er sat til at udvirke Guds vilje. Hvordan den så finder ud af, hvad der er Guds vilje, det kan være, at det fremgår af Romerbrevet kapitel 1 og 2, men Guds vilje er i hvert fald hovedindfaldsvinklen til at forstå værdigrundlaget for øvrigheden. Den er Guds tjener, siger Paulus. Den er ikke sin egen tjener. Den er Guds tjener, når den virker Guds vilje. Men det betyder jo, og det må jo også betyde, at denne samme øvrighed så er under Guds myndighed, og dermed kan den også afsætte sig selv. Hvis øvrigheden dermed strider imod Guds vilje, så afsætter øvrigheden sig selv. Så er den ikke længere Guds tjener. Så er det ikke Guds tjener, og i den situation gælder det jo selvfølgelig, at man skal adlyde Gud mere end mennesker. Så for mig at se, så er det altså denne ord, det gode, som på en eller anden måde fik lukket lidt op på den her tekst, det gode, som er Guds vilje. At øvrigheden skal adlydes netop, fordi den står i tjeneste for det gode, og kun da. Ja, jeg tager lige et spørgsmål over her. Paulus giver ikke udtryk for, han anbefaler ikke nogen bestemte styreformer, heller ikke demokratiet eller andre ting. Det er fuldstændig umuligt at tage den her tekst til indtægt for det. Han siger, at underordningen under øvrighederne er betinget. Og det er jo ikke ubetinget. Det er for mig at se meget klart ud fra det, som Paulus siger i den tekst. Konklusionen bliver så altså, at vi beder i Fader vor, komme dit rige, ske din vilje. Og der beder vi altså om det samme i de to bønner. Når vi beder om, at Guds rige må komme, så beder vi om, at syndens forladelse må blive en virkelighed for stadig flere mennesker. Men vi beder også, ske din vilje. Og det betyder jo altså også, hvis man skal følge det her med det gode videre, ikke også, så beder vi om, at øvrigheden også må stå i tjeneste for Guds vilje, det gode. Ske din vilje, det er faktisk også en bøn, der dermed angår øvrigheden. Kom i dit rige, det angår ikke øvrigheden. Men ske din vilje, det angår øvrigheden. Det er en bøn om, at øvrigheden må stå i tjeneste for Guds vilje. Det er så til sidst. Nå, der er sket en fejl her. Jeg vil have skrevet, Jesus er verdens herre, og så vil jeg have spurgt, om det er har politiske konsekvenser. Og det, jeg vil have sige med det her, det er, at det er fokuseret på Gud. Det er mærkeligt, at tale om Jesus som verdens herre slet ikke spiller nogen rolle i den her sammenhæng. Ja. Tak for opmærksomheden.